Jeg hedder Pia. Jeg kommer fra Dansk Kano Kajakforbunds bestyrelse. Bestyrelsen i Kajakforbundet har igennem flere år haft en handicap arbejdsgruppe, som har formål at formidle og videreudvikle løsninger til handicappen. Vi har i tæt samarbejde med især folk fra Jordløse Boldklubs kajakafdeling haft flere workshops, hvor vi har haft handicappede ude og arbejdet med løsninger, som kan vise, hvordan handicappede, selv svært handicappede, kan få en rigtig god kajakoplevelse. Det er formålet med handicaparbejdsgruppens arbejde, at udbrede mulighederne for for klubber i Danmark at tage handicappet ind. Vi vil gerne vise, hvordan simple løsninger kan give handicappet muligheder for at og også få gode kajakoplevelser. Og vi vil gerne vise, hvordan man med også med billige løsninger og lidt kreative løsninger kan komme rigtig langt med stabilitet og med sikkerhed for handicappet. Det er vigtigt for os, at vi har fokus på hjælpernes funktion og på den sikkerhed, som hjælperne giver til de handicappede, og den sikkerhed, som klubben laver omkring hele arbejdet med handicappet, fordi sikkerhed på vand selvfølgelig er en rigtig, rigtig vigtig fokus for Kajakforbundet. Vi har optaget en række videoer, som illustrerer, hvilke løsninger man kan arbejde med. Videoerne skal lægges ud til klubbernes brug, sådan så at man kan blive inspireret til at se løsninger, som forhåbentlig kan bruges også i din klub. Det er også håbet, at videoerne kan inspirere folk med mange forskellige handicap til at overskride nogle grænser og faktisk opsøge kajakklubber, sådan så at alle kan få en rigtig god oplevelse på vandet.